Mit navn er Miriam Kongstad, og jeg er med på udstillingen Anden Krop på Fuglsang Kunstmuseum. Oprindeligt er jeg uddannet koreograf og danser, så kroppen, den menneskelige krop, bevægelse, kroppen som politisk, social, antropologisk, biologisk enhed har altid fyldt meget i min praksis. Mit værk hedder Gutter, som på engelsk betyder tagrende. Og i min installation bruger jeg det ordspil, kan man sige, som både en reference til guts, altså indvolde, og til tagrenden. Så jeg tænker på kroppen som det første hus, vi bor i. Et hus, som vi permanent bor i. Og ligesom et hus skal renoveres og holdes ved lige, skal kroppen også renoveres og holdes ved lige. Jeg håber, at mit værk kan give en form for genklang og måske bringe en eller anden form for ambivalens op. Nogle kropslige erfaringer og sansninger mere end nødvendigvis meget tænkte konklusioner. Det er blandt andet derfor, der også er lyd integreret i værket. Og ikke kun, hvad skal man sige, noget, det er ikke kun visuelt eller rent visuelt. Jeg håber også, at det bringer nogle tanker med sig om, hvad det vil sige at bo i en krop. Hvad det vil sige at bo i et hus. Hvad det er for nogle vilkår, vi bor til leje under, eller ejere af hvilket slags huse. En anden del er også, nu nævnte jeg ambivalens før, men at der både er noget, der kan føles meget koldt og voldsomt ved installationen, men at der også er elementer af omsorg, faktisk. Og det er netop af de her form for modsætninger, som vi alle sammen lever med at navigere imellem.